EDC Erhverv har et online køberkartotek med over 4.500 aktivt søgende virksomheder og investorer. Det giver os en unik indsigt i markedet til gavn for vores kunder. Vi ved for eksempel, at 17,4% af investorerne efterspørger udlejningsejendomme i Aarhus. Og at 139 virksomheder kigger efter nye lokaler i Esbjerg. Vi ved også, hvor mange der er interesseret i din ejendom. Vil du have svaret? Så klik ind på edc.dk/erhverv og test, hvor mange købere eller lejere, der er til din ejendom.